Yep. Hej og velkommen til MTB.dk. I den her video skal vi ud og køre bikepark, men et lidt anderledes spor end et traditionelt bikeparkspor. Sporet her ligger i Leogang, som er en rigtig bikepark med masser af sving og hop og så videre. Men lige i bunden af bjerget, der kommer der sådan en lille perle af et sort spor med masser af rødder, off-camper og små skinnies og nogle style-sektioner. Så hvis du vil med ud og kigge på et sort spor i Østrig, så kig med i videoen her. Det vil være super fedt, hvis du vil abonnere på kanalen, give videoen en tommelfinger op, skriv en kommentar, hvis du har nogle spørgsmål. Nu skal vi ud og cykle. Peace. Bongo bongo! Ja. Hallo. Det var en tur ned af Bongo Bongo-sporet i bikeparken i Leogang. Det kan måske være lidt svært at se med GoPro-effekten på kameraet her, men det var et ret svært spor og meget sort spor. Der var off-camera, der var rødder, der var huller over det hele, og det var stejlt. Og de der små, smalle broer der, de var også lidt udfordrende at køre på. Håber I har nydt videoen. Lige om lidt så kommer der nogle links op til nogle andre videoer fra Østrig.
Håber I vil se med. Peace.